Hej A, hej B, hej C, hej D, H, hvor D? Nej, D, C, kan du se D? Åh, D, hej D. Mika, du har sort her. De skal vaskes i saftevand. Ja. Ja, nu dufter det af saftevand. Det var godt.
Bjerg og chokolade. Ja, selvfølgelig må du få et meringskys. Hej Christian, hvad er det for? Opfører du ordentligt, Christian? Mila, så simpel. Her skal ikke. Nej, Mille. Jeg skal ikke op her, Christian. Hold Christian. Jeg må ud. Og køre mig. Det er en kolort. Det er en kolort, Christian. Bedste brune. Rikard Thomsen, kom tilbage.
lige til din stald. Jeg gerne en isvaffel. Jeg må... Ej, onkel Rej. Puh, du prutter. Thank you.
men ja. Ja. Hvad siger du, kylling? Nej, ikke lige nu, kylling. Jeg siger ikke lige nu. Jeg har meget travlt, og jeg fik op at flyve. Ja. Så man lige mig. Se mig, jeg danser. Ja. Jeg kan nemlig danse om lidt, ja. Jeg danser, jeg danser, jeg danser, ja. Ja. Nej, men nej, med krokodillen på. Nej, ikke med krokodillen. Oh.
Jeg har mig altså stadig 4 chokoladepenge. Nej, de skal da ikke blande sammen med yoghurt. Verdens bedste brune. Ja, det ved vi godt, så er det. Ja. Der er jo onkel Reje. Så er det.
mærkelig og glad, sådan og flink. Alle børn i verden. Det er min dyne, Flubber! Okay.
Ja, nej, kylling ikke nu, nej. Ikke nej. Jeg fiber bare blive lille ælling. Nej, kylling, vi er helt flyvende op i luften, kan du. Så så man lige også, ja. Yeah.
Myk lidt fokus af. Ja. Verdens bedste bror. Mm.
bare 32 til. Dum.
lige mig. Det er mig, kylling, jeg flyver op i luften. Skal vi lege, hva? Ja, ja. Ja, det er godt, lille ælling, ja. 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 Hej A, hej B, hej C, hej H.
på D. Nej, D. Se, kan du se D? Åh, D. Mm, hej D.